For at finde længden på en kjole eller nederdel, så stiller du dig foran et spejl med et målebånd, som du holder ud for taljelinjen. Målebåndet starter ved 1 nede i bunden, og så gør du det, at du kan lave det længere eller kortere, indtil du kan se i spejlet, at nu har det den længde, du vil have på din nederdel. Så kan du kigge på målebåndet, hvad der står ud for din taljelinje, og så har du din længde.